Atelier, det er jo en ny serie, som de har fået her på Gammel Kongevej Apotek, som er fransk, men med oprindelse i Marokko. Organolien, den findes jo så her som den 100% rene organolie, og den har kvinderne i Marokko brugt igennem århundrede som deres skønhedsmiddel nummer 1. Så har man sådan de senere år fået øjnene op for, hvilke egenskaber at den her olie i virkeligheden havde, fordi den er meget righoldig på E-vitamin. Man siger, at den er 4 gange så rig på E-vitamin som for eksempel olivenolie eller mandenolie, som jo egentlig er de olier, man tidligere har brugt, når man har talt hudpleje og olier. Og på den måde så er den jo også rigtig god at bruge på sårheling, hvis man har nogle nyopredede ar, eller man har noget forbrændt hud, noget solforbrændt hud. Den er 100% naturlig, den er økologisk, den er også ekocertificeret. Der er heller ikke parabener eller andre former for konserverende stoffer i. Og det er fordi, at organolien jo er et meget stærkt antioxidant, og dermed er det selvkonserverende. Hvis vi sådan lige skal snakke lidt om baggrunden for det, så er der jo lidt fair trade tankegang bag det her. Fordi at man er med til at sikre marokkanske kvinders livsvilkår ved at købe produkter med organolien i. Heldigvis er der rigtig mange forbrugere i dag, der går op i, hvor bliver de penge af, som jeg bruger alle mine penge på til at købe de her dyre hudplejeprodukter.